Hallo YouTube. Jeg vil starte en lille ny let's play. Og undskyld hvis der ikke er lyd på mine andre videoer. Så er det fordi at jeg ikke lige har slået min mikrofon til. Og vi kalder den her LOL. LOL. Okay, og så trykker vi skab ny verden. Og have Christopher med. Ja, vi har også Christopher med. Oh my god. Det er et fedt seed, vi starter i. Det kommer lige med. Christopher han ser lidt YouTube. Det kommer lige med. Kommer lige med. Se, nu kommer det. Det er et ret godt seed, vi startede i, Chris. Ja, var det ikke det, der er Coca-Cola? Eller hvad skrev du? Jamen, jeg skrev ikke noget. Jeg tror bare, at jeg har også prøvet et seed, hvor jeg skrev Coca-Cola. Det lignede meget det her, så jeg tror jeg skrev ikke noget, så jeg tror vi startede i et random. Jeg tror vi startede i det seed, der hedder Coca-Cola. Coca-Cola. Du skulle da glemt at sætte tid til. Nej. Nå er der tid til. Ja, den stopper også automatisk. Hvis der... Sådan der. Så lader vi lige... Jeg gider ikke alt det der pis med trætool, så... Jeg kan ikke. Øj, der er sten allerede. Det er ellers ret sjældent. 3, 4. 8 sten. Så har vi lige til de tool, vi skal have lavet. Skal vi også en ovn? Jo, men indtil videre skal jeg ikke lige. Kan man det der? Det vidste jeg ikke engang. At man kan det. Men det er jo også bare lige for at gøre det lidt hurtigere. Fordi YouTube, de har jo ikke hele dagen, vel? Så lad os lige få fældet noget træ. Måske, jeg ved ikke om Rasmus gider have det, men måske, hvis jeg er heldig, får jeg måske lige lov til at spille. Ja, det må du også gerne. Jeg skal bare lige starte den. Så. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Ja, vi skal... Jeg ved ikke helt. Kæft, det var et lille træ i forhold til alle de blade. Ja. Ej, nu kommer der sidste en. Hvad var det? Nej, det var bare en brud, jeg holdt inde. Det er det. Hvad er dit mest nuttede fjes? Det er det mit. Siger din mave også sådan? Nej, det er så ikke meningen, den skulle sige det. Jeg går lige over og tager nogle birketræs saplings. Det kunne godt være, at vi fik brug for dem, hvis vi skulle bygge et nice hus. Jo. Jeg kan... Altså, i sidste afsnit, der... I kunne ikke høre mig så... Men ellers så sagde jeg, at jeg bruger Misa Texture Pack.
Altså i min anden let's play. Jeg bruger Mr. Texture Pack. Meget fed græsker. Kan du godt høre det nu egentlig? Ja. Tror jeg i hvert fald. Eller håber vi? Ja. For give me the four. Eller give me the sheep. Det skal vi ned og undersøge. Oh my fucking god. Lidt senere. Ja. Hvis du at man kunne løbe oven på et hullet. Et fedt bjerg. Jeg har tænkt. Der skal vi så meget bygge vores hus. Jamen jeg tænkte sådan at vi kunne bygge vores hus op i bjerget, men vi skal jo bygge det på en eller anden fed måde. Kan du egentlig gøre den der til en Hamachi-server? Det tror jeg godt jeg kan. Fordi at så måske en dag, hvor det kommer til at virke hjemme med min mor, det der Hamachi der. Ja. Så kan vi måske spille sammen i den her. Så laver jeg et video. Så... Men du gider jo ikke have Bandicam. Ej, men... Det synes jeg bare det er røv. Ej, jeg synes ikke det er røv, men... Jeg er da ikke... Altså... Dem, der ikke er vilde med at se gaming, tjek lige min kanal ud. Fordi at der er nærmest ingen gaming på den anden end Clash of Clans og en Minecraft video, hvor jeg har optaget med min iPad. Og jeg håber virkelig... Du laver også sådan nogle videoer, hvor du bare siger, diamonds, jeg elsker diamonds. Ja. Jeg elsker diamonds. Ja, det var bare en video, jeg lavede sådan en fjord, fordi jeg fandt diamond. Så blev jeg glad. Og det var faktisk fucking sindssygt, jeg fandt den på lag 23. Jeg fandt diamonds. Jeg satte dem ikke. Jeg fandt dem. Helt seriøst. Jeg fandt dem. Ja, det har vi så hørt. Bravo til Chris. Okay, vi spiller videre. Jeg håber fandme de kan høre mig lige nu. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det håber jeg bare. Hold kæft, vi har virkelig meget træ. Skal vi egentlig ikke også have noget birketræ? Ja, vi har 5. Du siger, hold kæft, vi er meget træ. Nej, for helvede. Det har vi ikke. Ikke nok træ, jo. Vi skal have mere. Hvad skal vi egentlig bruge alt det der træ til? Det er nice bjerg derovre. Mere nice end den anden. Nu må du beslutte dig, hvor vi skal bo. Vi skal bo over ved det der, vi lige så. Nej, vi bor i det her over. Hvis jeg så kan få lavet det her til et Hamachi-server, så kan du bo derovre. Jeg vil gerne bo. Her meget. Og der er ingen, der bliver op på den her paronat. That's your server. Hvad? That's your server. Ja, og det skal, ellers så er der jo bare sikkert nogen, der går til dag eller et eller andet. Og plus, skal vi egentlig ikke snart, når vi lige begynder at få lidt, jeg siger bare lidt, ikke også? Bare lidt flere subscribere, så kan vi lave en fan-Skype. Hvor at bare de kan spørge os, og accepterer vi måske. Og så, så kan de måske, hvis de er heldige, at få lov til at snakke med os. Nej, vi har 3 uld. Behøves ikke foråret. Jeg er meget til at snakke med mennesker, der hedder Kasper. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg nakker det sgu alligevel. Det er sgu lige fucking sindssygt. At der er en, der... Lige nu så YouTube bare siger, hvorfor siger I så meget sku? Det skulle da. Så begynder vi igen. Det skulle da en. Det første blad jeg huggede i det her træ, der kom der en sapling. Men det må I. Jeg skal have mit brød. Må jeg spille lidt imens så? Yes, så. Du får lige den her på, jeg skal lige køre dig. Nu får I lige Christoffer op der. Dags YouTube. Nu er det lige mig, der spiller. What the fuck, man doing on now? Bare lige hugge med birketræer. Ja. Vi hugger. Ja, så bare lave noget andet. Hold kæft, det er egentlig en nice sol. Den er meget realistisk, synes jeg. I den normale textpack, altså den der dagfod, der er solen sådan meget firkantet. Men ja. What the fuck? No. Hvad?
Ja, sabling. Æble.